Hej venner. I denne uge vil jeg i nyhedsbrevet fortælle lidt om Anja, som jeg hjalp her den anden dag. Hun havde en session hos mig, og hendes migræne og hendes lændesmerter forsvandt efter den her ene session. Anja er vokset op med en mor, som aldrig rigtig har holdt om hende, og hun har derfor ikke rigtig følt sig elsket af hendes mor. Hendes far forlod familien, da hun var ganske ung. Anja har høj sensitivitet, er aldrig blevet diagnosticeret for ADHD, men det har hun formentlig. Det tyder det i hvert fald på, efter det hun har fortalt mig. Hun bliver meget nemt overvældet, og især når hun har hendes menstruation, så har hun utrolig meget migræne og hovedpine. Og det har tidligere også været faktisk næsten hele tiden den her migræne, men med årene er det blevet mindre og mindre, og kommer så kun i forbindelse med menstruation, som er voldsomt stadigvæk, fordi hun ikke kan være nogen steder. Hun har også haft meget svært ved at sove godt i mange, mange år, og hendes søvn er også blevet bedre. Så hvis du føler, at det måske lyder lidt for godt til at være sandt, så kan du læse flere af mine klientudtalelser på min hjemmeside. Jeg kommer også til at linke til det her under videoen. Og så kan du også læse mere om mine 1-til-1 sessioner, som foregår online. Det er sådan, at jeg også, lige nu sidder jeg på Kreta, og derfor kan du måske høre nogle insekter i baggrunden. Det kan også være, at du kan høre nogle biler køre forbi. Det beklager jeg meget. Men sådan er det altså bare lige her. Så jeg er ikke på Kreta, jeg er på Korfu. Jeg er på Korfu lige nu, og kommer tilbage til Danmark i den 13. juli, og vil derefter også tage imod sessioner. Jeg kan komme til dig, hvis du betaler mine kørepenge. Så gør jeg gerne det. Ellers så vil jeg befinde mig enten i Herning, i Jylland, eller i København. Jeg håber, at vi ses. Hej.